Ja, så er det tid som aftalt. En lille gul habanero, som jeg hermed skal indtage. Det bliver noget spændende. Den lugter virkelig bare som en peberfrugt. Jeg er lidt spændt på at komme i gang med den. Jeg har planer om i den nærmeste fremtid at begynde at dyrke mine egne chilier, så jeg er så småt begyndt at tage lidt frø fra. Så det gør jeg også lige for den her, så jeg får et par frø, så jeg kan avle mine egne. Det tror jeg bliver spændende at se, om jeg kan få dem stærke, for jeg tror, at Trondheim er måske ikke den by med mest sol, så det kan være lidt svært at få dem stærke. Jeg tror, det var ordentligt. Og det med, at folk siger, at nu tager du stenen ud for at gøre den mindre, det er faktisk ikke stenen, som er stærk. Det er den hylster, som stenen sidder på. Den midterste ligesom væg inde i midten. Det er den, der er værst. Men i hvert fald skål og rigtig god weekend. Den smager af peberfrugt til at starte med, og så begynder den lige så stille og roligt at arbejde i munden. Den har sådan lidt blomstret smag. Nu begynder den at komme. Jeg kan mærke det, begynder at svede. Nu begynder det at komme ud. Jeg kan mærke sveden, og det bliver luftigt. For svært ved at snakke. Men i hvert fald så er den spist, og nu tror jeg skal overligge på sofaen lidt, og den er hård. Tak.